Edmund C. LOL! Den er nice. Er der pomfritter på ryggen? En pomfritbag? LOL. Den er grineren. Jeg ved ikke helt, om jeg gider bruge penge på den, men den er sgu nice nok. What the f... What? Åh, oh, hula dernede. Okay, det er rimelig nice skin. Det må jeg sgu give. Skinnen er nice, og det, jeg ved ikke helt, den er lidt kedelig, men ellers, den er den også nice. Så glideren og skinnet, det sgu fucking grineren. Det er nice. Køb det så refund. Ja, jeg kan kun gøre det en gang mere, tror jeg. Jeg synes, det var burgeren. Jeg synes, den er nice. Både burgeren og glideren er nice nok, men jeg gider bare ikke bruge penge på det mere. Jeg har allerede brugt alt for mange penge på det. What? Hvordan kan jeg nå helt derover? Hvad? Oh, never mind. Det var fordi, de flyver ikke så langt ned som mig. Jeg har allerede 7 kills, men ses. Hvor kæft en hjerne, der står deroppe. Jeg føler bare ikke, han kunne dø ham der. Åh, jeg skal langt. Jamen, jeg kan høre hans øre også. Hold. Du kan jo også, du kan gå ind og spille et eller andet på UMG, og så kan du vinde godt, og så kan du købe bøgerne. Ja, altså det er ikke fordi, jeg ikke har råd til den, dude. Det er ikke fordi, jeg ikke har råd til den nu. Jeg har råd til at købe den, hvis jeg vil det. Men, jeg gider bare ikke bruge flere penge på det. Altså, jeg har allerede brugt mange penge på spillet. Jeg synes, man kan altid blive ved. Du kan altid blive ved med at bruge penge. Så kommer der en nyt skin næste uge, som er mega fedt, og så næste uge igen. Kommer der en nyt skin, der er mega fedt, og så kan du bare blive ved med at købe skins. Og så lige pludselig en dag, når spillet er dødt, så har du brugt, lad os sige 5.000 kroner. Så har du brugt 5.000 kroner på et spil, du alligevel ikke, bliver ved med at spille. Du kan ikke sælge dem igen, ligesom du kan i CS. Fuck! Ej, han har den der. Jeg har 7 sekunder, shit mand. Really shit. Kæft, det kommer også hurtigt, hva? Jeg er lige kommet ud af den næsten, synes jeg. Det føler jeg i hvert fald ikke. Ej, nå, det er sgu ikke, guys. Jeg kan ikke nå at indhente zonen. Det er det, der er lidt noget lort. Kører en bil herovre, ved jeg. Hmm.
kan være, jeg kan løbe efter ham der. Yes. Hvor er det nederen det her, mand? Jeg dør nu her. Jeg kan mærke, at jeg kan ikke nå derop. Jeg kan ikke nå ind i zonen. Jeg kan ikke nå at flyve hurtigt nok ind i zonen. Jeg har 10 sekunder limit. 10 sekunder for nu af. Jeg kan ikke nå det, guys. Jeg dør i luften nu. Med P. 5, 4, 3, 2. Nej! Er det ikke det er løgn. Den er ikke lige reloadet. Oh my god. Er de ikke noget, de har ikke noget liv. Jeg har et liv, guys. Ej, jeg kan ikke gå med at tage det. Hvor er det til det her? Jeg tror, jeg har ikke brugt noget lignende i 100 år. Nå, den er rimelig vigtig, kan jeg så sige. Jeg kan ikke engang tage hans materialer jo. Der er æble heroppe. Ikke se mig derovre. Ej, reload nu. Hvorfor har jeg ikke reload mine ting? Jeg er dårlig om det, tror jeg. Hvorfor hopper han? Peace. Oh my god. Oh my god. Jeg går fra ikke at have noget til at have alt, altså. Hvad? Er du nødt til 40 skud nu? Det plejer da i hvert fald 50. Som om det skulle hjælpe noget, de tager 10 skud fra, altså. Jamen, jeg kan godt se, at det er et lille problem, den har så mange skud, jeg kan skyde så hurtigt, så vi tager lige 10 skud. Ja. To plus to, mate. 2+2, det er 4. Oh yeah. Nu er det 15 kills. Easy win. Og jeg overlever med 1 HP. Og jeg skal ud af zonen. Og jeg når lige at komme ind. Det var et godt game.